Hej og velkommen til. Jeg er Christensen fra cykelstart.dk. I den her video der vil jeg vise jer, hvor nemt det er at skifte dæk og slange på sit mountainbikehjul. Vi starter med lige at lukke al luften ud af slangen. Så der ikke er noget, der presser på. Så skal vi bruge et dækjern eller to, alt efter hvor godt blæk det sidder på. Vi starter lige med at skubbe med fingrene dækket ud af dækkanten. Den ene side hele vejen rundt, den side vi skal have fri nu. Når det så er fri, så fører vi vores dækjern ind, får fat i dækkanten, trækker den ud over dækkanten. Så i et fint tilfælde kan man faktisk lige trække det løs hele vejen rundt. Hvis dækket det sidder mere stramt på, så må man lige have et dækjern på, ned omkring en E. Og så fører det næste dækjern rundt her, og så bruger det til at få det til at slippe ned. Det her det gik heldigvis rimelig smertefrit. Så skal vi have slangen ud, inden vi tager dækket helt af. Nu er det her dæk et tubeless dæk, det vil sige, at det sidder rigtig godt fast på dækkanten her. Se om på den anden side her. Så det skal vi lige igen have skubbet fri på dækkanten. Og så, alt efter, hvor godt det sidder fast, der er man lige at kunne vride det af her. Så er vi klar til at sætte nyt dæk på. Vi er nu klar til at sætte et nyt dæk på. Der kan vi lige være opmærksom på, at dækket det har en rotationspil, der viser i hvilken retning det skal dreje. Det skal man selvfølgelig lige sørge for at afstemme med hjulet. Men det er egentlig modsat procedure. Så er for lige at få sat dækket på den ene side. Lidt nemmere, hvis dækket det ligger ned. Men så man får krænget dækket ind over fælgkanten på den ene side. Nu sidder det på den ene side, så skal vi lige have en slange ind. Den har vi her. Den kan man med fordel lige give et par pump, så den er rund. Så er det lidt nemmere at få den på plads i dækket. Finder man sit ventilhul, stikker slangen igennem og prøver at få den lagt pænt ind i dækket. Uden at den folder sig. Det er så også derfor, man lige skal give den lidt luft, så den ikke folder sig ind i dækket. Så er det ellers bare at krænge dækket på, stille og roligt sørge for, at slangen den bliver inde i dækket og ikke kommer ud over kanten her. Så napper man nemlig laver huller i den. Det er man træt af, hvis man først lige har skiftet dæk, og så finder jeg, at det faktisk er hul i slangen. Så på et eller andet tidspunkt, så begynder det at blive træls af. Så kan man lige være opmærksom på, om man har fået dækket så langt ind på midten som overhovedet muligt. Så det ligger helt inde i dækkanten her. Jo længere det ligger inde, jo nemmere er det at få dækket på. Har man nu et dæk som det her, et tubeless ready dæk, som går enormt stramt og som er svært at få på, så findes der heldigvis sådan et lille værktøj her, som man kan bruge. Man sætter den på modsatte fælgkant, og så trækker man dækket på. Og så kan man have nok så mange fingerkræfter, men det slår altså ikke den her. Sådan der.
Det dæk, det havde jeg ikke fået på med mine kontorfingre i hvert fald. Så er dækket på, og vi er klar til at pumpe luft i det. Giv det lige en gang luft. Massere slangen godt. Så ser vi lige slangen, så man får sørge for, at den ikke ligger og folder sig ind i dækket. Og så er det bare at pumpe dækket op til et dæktryk. Altså ikke fælden er ved at eksplodere, simpelthen dækket der går ind og sætter sig her i kanten, fordi det er et tubeless dæk og en tubeless ready fæld. Det var sådan set det. Vi har skiftet dæk og slange på vores mountainbike hjul. Tak fordi du så med.